Den 12. april udkommer Bo og Lis den so, og som man kan se her, så er det muligt inde i bogen at scanne en lille QR-kode, og så får man gratis adgang til en lille smartphone-app, som vil akkompagnere bogen med en stemme, som læser alle historierne op, og der kommer små lyde, så man ved, hvornår man skal bladre og så videre, så alle kan følge med. Her er forsiden, man kan se, at det er muligt at komme ind og høre lyd. Alle de forskellige historier er indspillet, og der er også assistance til eksamen og de små opgaver. Så er der de klassiske videoer. Så er der en lille reklame for bogen her. Og så er der et hyggeligt billedlotteri med os. Den kommer til at være gratis med, og den håber vi, at I vil få rigtig god fornøjelse af.